Deres tørn. Så skal I nok huske lidt for resten. Du er meget hurtigt blevet glad for at spille. Selvfølgelig med noget, der hurtigt kunne trille. Dine første støvler var beregnet til ski. Men skidt pyt. Spillet og motionen kunne du lide. Du blev større og lidt mere rund. Og selvom du var super sund, afsted til Asnes på landet, du drog i mange timer med feriebørnstog. Ja. Pludselig skulle du have smart tøj og bebophår, så pigerne kunne synes, du var et skår. Penge skulle der til, og du var smart. Snart stod du med mælkeflaskerne parat. Skolen var ok, men til sidst lidt trist. Så efter realen blev det ganske vist, at din fremtid i politiet skulle være, og du masser af ting der kunne lære. Til Bente, nu Solvej, blev der også lidt tid, og 2 dejlige piger kom til med fly. Og forebyggelse har altid din kæphest været, så både i socialforvaltning og politiet du derom kærede. Til Birkerød I flyttede snart, og det var faktisk vældig smart. For svømning blev din hjertesag, og i 12 år fik byrådet en arbejdsknæ. Sport har du dyrket hele dit liv, så derfor er du slank som et siv. Din kondition er bare helt i top. Må du nogensinde sige stop? Så er det lige, ikke? Ja. Helt ned i magsakken. Ja. Som årene gik, kom der 2 piger mere. Og der var plads til endnu flere. Alle du elskede med hud og med hår. Også når de skøre idéer får. Det hænder jo. Heldigvis fik andre nogle små, når vi 2 ikke flere kunne få. Julia og Oliver er bare dine superkids, og du som morfar deres helt store hit. Campinglivet er slut, sejlerlivet begyndt. Du sejler fjorden med skolebåden tyndt. Jeg håber... Træk vejret. Jeg håber, vi en dag får foden under eget skiv. Ja. For du holder meget af den slags tidsfordriv. Skål. Ja. Kunstnerpause. Skål. Vi holder en pause. Vi holder lige en pause. Jeg ønsker så inderligt, at du får mange flere dejlige år. Og at vi længe kan følges hånd i hånd. Og aldrig bryde kærlighedens bånd.